Ej, hvor er det bare dumt. Nu er det mig, der fik, eller det var faktisk os to, der fik den. Ja, okay. Ej, hvor er det dumt. Nu fik vi den store ære, skulle passe på godteposerne. Og så fik du bare smidt den væk, din dumme hånd. Jeg ved det godt, jeg har sådan en dårlig hånd. Jeg kan ikke finde noget. Ja, det er rigtigt. Du kan ikke finde noget som helst. Hvad skal vi gøre nu? Nu har vi ikke nogen godteposer. Hvad skal børnene så spise? Nikolaj. Hør lige her. Jeg har fundet godteposen. Seriøst? Du har ikke noget at være bange for. Var det godt? Var det genialt? Men ja. Prøv. Der er ikke noget i. Jeg kan ikke bruge en godtepose til noget, der er ikke noget i. Ej. Det er virkelig dumt. Hvad sker der, mand? Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Men nu har jeg i hvert fald godtepose, men... Hvor er tingene så henne? Hvor er tingene? Jeg ved ikke. Hey! Ham der! Hvad? 20! Han har taget slikket! Helt nord. Sæt dig på. Here comes up, ready or not. How you like me now? I say. Here comes up, ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes up, ready or not. How you like me now? Ses. Nej, nu kører han! Hvad sker der? Kom nu! Nej! Hvor er det irriterende, at Vejle Midtby skal være vores modstander i det her. Ind. Og der er vi. Der er han! Der er han. Sker der, mand? Han har fået en ny scooter, imens vi har kørt igennem krydset. Skiftet krop. Var. Hvad synes du om kokosnødder? Det er nok noget af det værste. Det smager bare forfærdeligt. Hej. Det er totalt taber at spise kokosnødder. Because you look so fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I could see you were with me, but you were with another man. Yeah, I know we ain't got much to say before I let you get away. Yeah.
Nikolaj? Ja? Hvor 20? Sorry. Der var ikke nogen. Der er tomt. Sker der bare ham? Seriøst? Nå, der var ikke ham på det første toilet. Ja, var det ikke det? Okay. Der! Han er taget projektoren også. Har du fundet ham? Nej. Han kan gemme sig alle steder. Peter. Hallo? Nej. Okay, hvor er han? Syne eller ej, det vil sige noget. Jeg synes, at der var noget. Synes jeg. Okay, ikke finder. Okay. Er der ikke noget derovre, som er klaveret? Der er sådan en blad, der er det. Folk, der... Nej, det var ikke noget. Jo, var det ikke det? Nej. Var det? Jo, var det ikke det? Jo, det var det da. Det var det da. Det var det. Nej! Nej! Okay. Ned på gulvet med ham. Du er anholdt. For hvad? Klokken er 23:25. Du er anholdt. Du har stjålet en guldkamel. Nej. Han er anholdt. Det var film! Vi har ham nu. Sådan der. Det er ikke sjovt, det her. Okay, giv os den guldkaramel nu. Nå den! Jo. Gør det nu. Så skal du ned i kælderen. Nej! I kælderen! Luk mig ud! Luk mig ud! Luk mig ud! Jeg kan ikke få noget! Skal vi gå og spise guldkaramellen? Nej! Ikke få lavet mig hernede! Hallo?